og velkommen til Popcorn. I dag har vi endnu en film, vi skal anmelde. Og til det har vi Tommy. Dog, Henrik. Dog. Og tak, fordi du kunne komme. Jamen, det var da så lidt, da. Du har en film med til os. Jo, det er Mission Impossible med Tom Cruise fra Top Gun'en af. Og så har vi Jeremy Renner fra The Venture-filmen. Og den er så produceret i år 2011. Hvad handler filmen om? Jamen, det handler om, at agenten Ethan og hans team, de er gået under jorden på grund af, at de er blevet mistænkt for, at der er sket en eksplosion over i Rusland. Hvilket de også skal, men samtidig, når de skal rense deres navn, så skal de også forhindre i en gruppe i at starte atomkrigen. Er det en god film? Ja, det synes jeg, det er, for det er jo sådan en spændingsfilm, hvor der nærmest sker hele tiden noget jo. Altså, der er jo far over det hele, der er overraskelser også, og så er der jo nogle fede kampe, både mænd mod mænd og kvinder mod kvinde, og så så er der også skyderi, og så ja, og der er så det, selvfølgelig er der nogle detaljer, så altså når de skal til at planlægge en opgave, så skal de jo selvfølgelig gå i detaljer med, hvordan de skal få det løst og sådan noget der, men der er altid en enkelt detalje, som jeg altid smutter for dem og sådan nogle ting jo, men det er jo så der, de improviserer sådan nogle ting jo, og det gør det jo sådan ret spændende. Men har du ikke lige lyst til at se en klip fra filmen med? Jo tak, det vil jeg da egentlig gerne. An hour ago, a bomb blew up the Kremlin. The president has initiated Ghost Protocol. The entire IMF has been disavowed. Now I've been ordered to take you to Washington, where they will hang the Kremlin bombing on you and your team, unless you were to escape after assaulting Brandt and me. But if any one of your team is caught, they will be branded terrorists out to incite global nuclear war. So what happens now? Your mission, should you choose to accept it, so what's the play? Who are you really, Brandt? We all have our secrets. Don't we, Ethan? Okay, now remember, blue is glue. And when it's red? Dead. You're not gonna make it! You're not helping. Er der noget, du synes, som ikke er så godt ved filmen? Nej, det synes jeg sådan set ikke. Jo. Altså, det er jo ikke sådan, at jeg vil ikke sige, at kvinderne, at de skulle se den, hvis de søger efter romantik og sådan nogle ting der. Jeg vil ikke komme med nogle dårlige kommentarer om den, fordi jeg synes, den er rigtig god. Er der nogle specielle ting, du vil fremhæve?
hvis jeg skal være helt ærlig, nej, det synes jeg ikke, fordi at de har jo det, som en spændingsfilm og en actionfilm skal have jo, og det synes jeg, at det gør det jo til en god film jo, at de har taget, de gør alt for, at den her film her, den er god. Så jeg kan ikke rigtig se, hvorfor den skulle forbedres. Hvor mange popcorn vil du vælge? Ja, den havde jeg jo sådan spekuleret på sådan rigtig længe, så hvis jeg skal være 100% ærlig, så synes jeg, at den fortjener i hvert fald 6, fordi det er en rigtig god spændingsfilm. Der sker hele tiden noget, der er jo action, jeg synes, den er værd at se. Jeg har også selv set filmen. Jeg synes også, den er rigtig god. Jeg kan kun være enig med dig. Jeg synes, den skal have 6. Det var det, vi havde at vise for denne gang. Husk, at film skal ses med popcorn.